siden blev forsøgt myrdet ved sin bopæl. Vært er Martin Krasnik. Det er nu 6 uger siden, at Lars Hedegaard sagde, at han blev forsøgt myrdet på grund af sine holdninger. Lars Hedegaard hævder, at islam er en aggressiv ideologi, der allerede har sat sig på store dele af vores samfund. Men hvad mener Hedegaard så helt præcist, at der skal gøres ved det? Har hans kritikere ret i, at hans retorik er både ekstrem og voldelig? Vi har inviteret Hedegaard i studiet her i aften for at forklare, hvordan det, han kalder krigen med islam, skal udkæmpes. Velkommen til Deadline. Det var i begyndelsen af februar, at Lars Hedegaard, formand for Trykkefrihedsselskabet, blev opsøgt af en ukendt mand, der forsøgte at myrde ham på Frederiksberg i København. Det skabte naturligvis voldsom røre og international opmærksomhed. Jeg har svært ved at se det som andet end et politisk attentat. Hedegaard er altså overbevist om, at mordforsøget skyldes hans kritiske holdning til islam. Men hvad mener Lars Hedegaard helt nøjagtigt? I 2004 nægtede forfatterforeningen PEN at optage Lars Hedegaard som medlem. Det fik Hedegaard til at stifte Trykkefrihedsselskabet, der skulle beskytte ytringsfriheden og det frie ord. I begyndelsen tiltrak selskabet mange borgerlige kræfter fra nær og fjern, ikke mindst efter Mohammed-krisen. Men i 2009 sagde Hedegaard så i et interview, optaget med skjult kamera, at muslimske mænd voldtager pigerne i deres egne familier. Det medførte en straffesag, der gik helt til højesteret. Her blev han så frifundet, fordi udtalelserne jo ikke var tiltænkt offentligheden. Siden har Hedegaard også retorisk været i skudlinjen. Norske Anders Breivik, der dræbte 77 mennesker i juli 2011, opfatter jo sig selv som en frihedskæmper, der skal redde Norge fra en muslimsk magtovertagelse. Og Breivik havde skrevet et såkaldt manifest, hvor han citerede Lars Hedegaard hele 3 gange. Lars Hedegaard, han er jo, som han selv siger det, ikke herre over, hvad andre kan finde på at citere ham for, men han skal selvfølgelig stå på mål for sine egne holdninger om islam, og det opgør han altså mener finder sted. De holdninger bliver også i disse dage debatteret heftigt. Hedegaard siger ofte, at vi skal gå til kilderne i islam, altså til Koranen og til de skriftlærte. For kun sådan kan man virkelig forstå, at islam er en ideologi, der minder om nazisme og om kommunisme. Nu prøver jeg altså at gå til kilderne hos Lars Hedegaard. Jeg talte med ham for nogle dage siden, og jeg bad ham om at fortælle, hvad der egentlig skete på Frederiksberg den 5. februar. Min dørtelefon ringer, og heldigvis så kan man ikke ringe nogen ind, fordi den ikke virker. Jeg kan høre, at der bliver ringet på den, ikke? Så kan jeg åbne et vindue og så se, hvem der står udenfor. Jeg åbner så et vindue i min lejlighed og kigger ned, og der står en mand foran døren, og jeg bor på første sal, og han har en rød postjakke på med Post Danmarks logo. Mm. Og så råber jeg til ham, han siger, at han har en pakke til mig. Og jeg siger, at jeg kan ikke åbne døren, så jeg må gå ned og åbne fordøren. Og det gør jeg så. Mm. Da jeg kommer ned og åbner fordøren, så står han med en pakke til mig og siger, at jeg har en pakke til dig. Jeg tager pakken, hvorefter han trækker en pistol og skyder. Han trækker en pistol og skyder med det samme? Ja. Uden du når at gøre noget som helst? Ja. Du står simpelthen med pakken? Jeg står med pakken, så han løfter en pistol og skyder? Ja. Så tæt på her, som vi står over for hinanden? Ja. Altså simpelthen, nu gør jeg det, det er sikkert ikke behageligt, og så skyder han lige ved siden af det? Ja. Så han rører den så lige ved siden af dit ansigt simpelthen? Eller? Ja, det må den gøre. Ja. Altså lige forbi højre øre. Og jeg bliver selvfølgelig lidt overrasket over det her, og tænker, hvad fanden er det her for noget? Det når ikke at reagere. Det når at tænke, hvad fanden er det her for noget? Nej, men så kan jeg se, at han står så og fumler med pistolen for at tage ladegreb. Og mens jeg står og tager ladegreb, så prøver jeg at ramme ham i hovedet med min højre hånd. Om jeg rammer ham, ved jeg ikke, men det er nok til, at han bliver befippet og taber pistolen. Og så falder pistolen på en eller anden måde inden for min hoveddør. Altså ind til dig simpelthen? Ja. Og hvad gør han så? Så prøver jeg at lukke døren, ja. Og han sætter en fod i døren. Og så står vi der, og han er så stærkere end mig åbenbart, ikke? Han får døren åbnet for at fat på pistolen, og prøver så igen at tage ladegreb. Ja. Og jeg prøver så igen at bakse lidt med ham, ikke?
Og efter, jeg ved ikke, hvor mange sekunder der er gået, så kan han altså ikke få den pistol til at virke igen. Og så vender han sig om og løber. Hvorfor gør du ikke det for længst? Stikker af? Det tænker jeg, vil man ikke bare gøre det? Det ved man jo aldrig, før man prøver at stå i den situation. Det faldt mig ikke ind. Og så løber du op? Han stikker af, og så løber du op til. Da han var løbet, løber jeg op i min lejlighed og ringer til 112. Ja. Og det er så sket sådan noget som 10 sekunder efter, han selv er løbet sin vej. Ikke? Så det hele er overstået på et halvt minut eller sådan noget? Ja. Hvordan har du det i dag? Kan du sove om natten? Ja, jeg sover udmærket. Du har ikke mareridt og drømmer om det? Jeg tror, jeg har haft et mareridt. Men det er vel egentlig også forståeligt. Er det her, Lars Hedegaard, et lille slag i den krig mellem Vesten og islam, som du mener foregår? Ja, vi kender jo ikke mandens motiver, men jeg kan ikke forestille mig, at det kan være motivet kan være noget som helst andet, end hvad jeg har sagt eller skrevet. Ja, det må jeg mene, det er. Altså det som, den følelse, jeg først og fremmest har, efter jeg nu er blevet lidt mere afklaret, det er sådan set sorg over, at det er kommet hertil. En sorg over hvad? Sorg over, at vi ikke længere har vores frihed, vores ytringsfrihed. Ja. Altså, jeg voksede jo op under den kolde krig, hvor man gik hårdt til den, ikke? Altså, der var kommunister, og der var antikommunister, og jeg var jo et kommunist, ikke? Altså, og der blev sagt hårde ord, og vi skældte hinanden hæder og ære fra, og så videre. Men der var jo aldrig nogen, der drømte om, at vi skulle ud og slå hinanden ihjel, eller øve vold mod hinanden, og så videre. Men samfundet har ændret sig, og det er jo også det, du skriver i dine bøger og dine artikler, og det, du siger i dine taler. Du siger, at mange af vores institutioner allerede er blevet dimificeret, altså islamificeret. I praksis, siger du, omdannet til bastioner for vores fjender. Ja. Hvad er det for nogle institutioner, der allerede er blevet omdannet for bastioner til vores fjender? Altså, jeg tænker først og fremmest på vores universiteter. Altså, vi har på Københavns Universitet har vi et institut, som hedder Carsten Niebuhr-instituttet. Ja. Det er egentlig det sted, hvor de fremmeste eksperter har det som opgave at fortælle os, hvad islam egentlig er for noget. Ikke? Det har de ikke gjort. De har ikke fortalt os noget om det. Men gør det til universitetet til en bastion for vores fjender? Ja, det er faktisk godt jo. Det er faktisk godt jo. Altså, dimificering betyder en vantro, som har underkastet sig sharia-loven. Ikke? Det vil sige accepteret et overherredømme. Ja. Store dele af vores presse er jo også de facto demificeret på den måde, at de beskriver ikke sandheden og søger ikke at beskrive sandheden. Så de er også islamificeret simpelthen? Også Danmarks Radio med det her, hvor jeg arbejder? Ja, jeg er ked af at skulle sige det, men så vores politikere, vores grundlæggende demokratiske institutioner, viden, medier, politik, er simpelthen islamificeret allerede? Ikke hele pressen, og jo ikke alle politikere. Altså, vi havde jo et møde den 21. februar, som Trykkefrihedsselskabet organiserede som konsekvens af attentatet, ikke? Og der var jo politikere fra alle partier, og de stod jo op og forsvarede med næb og kløer ytringsfriheden, og så var der 2 partier af dem, som kom med konkrete forslag. Men sagen er, at samfundet i store træk har udviklet sig til flere forskellige bastioner for fjender, som er islam. Det har gjort det på den måde, at man går ikke til modstand. Man vil ikke vedkende sig, at vi er under angreb af en magt, som ønsker at undersvinge os. Og det er endnu ikke gået op for store dele af vores institutioner, at det er sådan. Altså en magt, der simpelthen forsøger at overvinde. Og spørgsmålet er, hvad man skal gøre ved det så, selvfølgelig, Lars Hedegaard. I en tale i Bruxelles i 2007, der sagde du, at det kan blive nødvendigt i en eller anden form for undtagelsestilstand at oprette parallelle institutioner, som er under vores kontrol, ledsaget af civil ulydighed over for de her islamificerede institutioner. Hvordan skal den civile ulydighed foregå? Jeg tror ikke, jeg sagde undtagelsestilstand. Jo, altså du taler om, at man skal oprette parallelle institutioner, som er under vores kontrol, ledsaget af civil ulydighed. Ja, men jeg tænker på, det bliver jeg også spurgt om for nogle år siden. Hvad mente jeg med det?
Jo, jeg mener jo, at hvis man ikke kan få en ordentlig undervisning i danske folkeskoler, så vil folk jo søge private skoler. Og det gør de også, ikke? Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde et privat universitet. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde en anden presse, end den vi har. Og det har jeg også efter bedste evne forsøgt at gøre. Jeg kunne godt tænke mig, at vi havde andre radio- og tv-kanaler osv. Er det det, du mener med at oprette parallelinstitutioner? Ja. For det er jo noget, man allerede gør, og det er jo ting, folk gør. Folk sender deres børn i privatskole, folk opretter blogs og medier for sig selv hele tiden. Det sker hele tiden for en. Så på den måde, så er der ikke noget odiøst i det. Nej, det er der det ikke også. Jo. Og først og fremmest mener jeg, at man skal blive ved med at sige sin mening. Altså, man skal ikke lade sig Men det gør du så også. I et meget omtalt interview, der taler du om politikere, der er ansvarlige for at tillade masseindvandringen, og at de en dag bliver tvunget til at se virkeligheden i øjnene. Og så siger du det her. Prøv lige at finde med. After the German occupation in 1945, there was quite a few of those who had collaborated with the enemy got into very hot water. I would assume or suspect the same thing could happen here to those whose job and whose obligation it was to protect the populations and who did not do it. Det er meget svært ikke at se det som en slet skjult trussel mod vores folkevalgte politikere. Nej, det er det jo ikke. Vi ved jo godt, hvad der skete med kollaboratørerne under 2. verdenskrig. Ja, det ved vi godt. Nogle af dem, og andre skete der ikke noget med. Men altså, nu må jeg for det første sige, at det der interview, som du viser, det er jo altså blevet underkendt i Højesteret som en ytring, jeg ønskede skulle komme ud. Ikke? Altså, jeg sad og diskuterede med en person. Det ved jeg godt, og det var også hele diskussionen omkring det, da du sagde, at mange muslimske mænd voldtager deres ja, interessant at skrive en bog, der hed Muhammeds piger. Men Lars Hedegaard, det er jo sådan en bureaukratisk bortforklaring, fordi spørgsmålet er, om du mener det, eller ej. Mener du, at der skal ske det samme, eller bør ske det samme med dem, der har tilladt masseindvandringen, som der skete med kollaboratørerne? Nej, jeg mener, at de politikere, som til syvende og sidst er ansvarlige for, at landet går i opløsning, jeg mener, at de må tænke sig om en ekstra gang og se konsekvenserne i øjnene for Danmark. Men ellers så er konsekvenserne for dem, at det kan gå dem ligesom dem, der samarbejdede med nazister under 2. verdenskrig. Det er ikke noget, som jeg ønsker, der skal ske. Jeg ønsker, at de skal tænke sig om, men jeg er også historiker, og jeg ved... Men det er det, du siger. Det er det, du siger her. Det er det, der meget muligt kan ske for dem. Jamen, det kan man ikke afvise, at det kan ske. Altså, hvis vi... Men mange af dem kom i fængsel, eller ligefrem blev henrettet for det, de havde gjort under 2. verdenskrig. Politikere? Nej, det går det ikke. I Europa? Nå, jamen, det var ikke så meget det, jeg talte om. Jeg talte mere om Danmark. Kollaboratører, du taler om kollaboratører, de blev henrettet, mange af dem. Og du sammenligner danske folkevalgte politikere med kollaboratører under 2. verdenskrig. Ja, det er en meget hårdt trukken fortolkning af det. Jeg vil egentlig gerne. Det er dig, der siger det, Lars Hedegaard. Det er jo ikke mig, der siger det. Ja, nej. Nu kan jeg kan ikke huske spørgsmålet, jeg fik stillet, eller den sammenhæng, det kom i, men det kan jeg, fordi I talte om den europæiske modstandsbevægelse, som du mente, man skulle lade sig inspirere af. Og den europæiske modstandsbevægelse, dens metode kender man jo. Det var jo vold, hærværk, sabotage. Ja, dertil er det ikke kommet endnu, vel? Nej, men det er det, du siger, vi skal lade os inspirere af den europæiske modstandsbevægelse, og deres metoder kender vi. Det er jo en de facto opfordring til, at man griber til våben, Lars. Nej, det er det ikke. Nej, overhovedet ikke. Altså, foreløbig har jeg aldrig anbefalet, at man skulle gribe til våben. Men det var jo det, den europæiske modstandsbevægelse gjorde, og det er den, vi skal lade os inspirere af. I det øjeblik, at vi ikke længere har vores frihed, i det øjeblik, vi ikke har ytringsfriheden, at demokratiet ikke længere eksisterer, så ved jeg ikke, hvad der sker, men det gør det jo. Du siger jo, at vi allerede er der, hvor samfundets væsentlige institutioner er blevet islamificeret. Så vi er vel der allerede? Nej, det mener jeg ikke. Jeg mener stadigvæk, at vi kan vende udviklingen, og jeg mener stadigvæk, at vi kan standse den kedelige udvikling, vi er inde i. Men hvorfor tale om modstandsbevægelse, ulydighed, kollaboratører og frihedskæmpere? Ulydighed hvis der ikke ligger en eller anden underliggende signal i det, du siger om, at man skal gribe til en eller anden form for meget, meget aktiv modstand. Altså, hør nu her. Det er mig, der er blevet skudt på.
Det er andre, som har kritiseret islam, som er blevet truet eller slået ihjel. Jeg har aldrig truet nogen, og jeg bærer ikke våben, og jeg går ikke ind for vold. Jeg går ind for, at vi bevarer det samfund, vi har. Det forstår jeg. Og det vil jeg i og for sig sætte alt ind på. Det siger du, men nu kommer jeg bare med flere citater, der tilsammen danner et billede af en jeg vil ikke engang kalde det implicit. Det er vel, når man lægger det sammen, ret eksplicit opfordring til, at man griber til anderledes aktive midler, end man kender i dag. Parallelle institutioner, det har jeg forklaret, hvad jeg mener med det. Inspireret af modstandsbevægelsen og deres metoder. Jamen altså, modstandsbevægelsen var en bevægelse, som brugte de midler, som man nu engang kunne bruge i det samfund, som var. I det øjeblik, vi ikke længere har friheden, så må man jo gøre op med sig selv, om man nu skal acceptere det eller ej. Men du startede med at snakke om krig, ikke sandt? Det, som jo er karakteristisk for islam, det er, at det er i selve ideologien et forsøg på magtovertagelse. Det er jo det, den handler om, den her bog, I krigens hus, som jo, du taler om, man skal gå til kilderne i islam. Nu går vi til kilderne hos Lars Hedegaard, og den skrev du sammen med Helle Merete Brix og Torben Hansen. Den hedder I krigens hus, islams kolonisering af Vesten. Her taler du om muslimernes gradvise magtovertagelse. Og her skriver du... Jeg taler om islams gradvise magtovertagelse. Ja, islams gradvise magtovertagelse. Jeg har egentlig aldrig talt om muslimer. Nej, jeg betragter muslimer som offer for en ideologi. Ja. Her skriver du om Mekka-erklæringen fra 1981, som blev underskrevet af 40 muslimske statschefer. Ja. Og her så vi, skriver du på side 93, sammenhængen mellem de muslimske udflytterkolonier, altså indvandrerne, og den fælles mission, om at overtage magten i Vesten. Jeg har læst den erklæring fra Mekka, og der står ikke noget som helst om en mission om at overtage Vesten. Magten i Vesten. Hvor har du det fra? Jeg har læst erklæringen. Og der står ikke noget om det. Det står her. Hvis du læser erklæringen, som går ud på, at man skal bevare forbindelsen, altså de muslimske udfølgersamfund skal for enhver pris bevare forbindelsen med deres hjemlande og med den ideologi, som de er kommet med. Jo, men I får det meget klart til at lyde som om, at der ligger her en samlet plan om en magtovertagelse ved masseindvandring til Vesten, og det er der ikke noget som helst om. Jamen, det ligger i selve islams ideologi, og sådan er det. Hvem er de? Det er islams helligskrifter, det er Koranen, det er hadithen, det er shariaen, det er autoritative udtalelser af muslimske talsmænd de sidste 1200 år. Det er, du kan se den dag i dag. Og eksisterer de så i Danmark også? Eksisterer de i Danmark? Altså den dele af det lyder jo... Det er helt det med at opfatte som andet som en sammensværgelse, det her. Er den også det er ikke en sammensværgelse. Nej, det er ikke en sammensværgelse. Der sidder 40 statschefer og underskriver et dokument om at overtage magten i Vesten, Europa, Danmark gennem masse indvandring, tilflytning. Det er vel en sammensværgelse? Det er besluttet, nej, det er nogen, der har besluttet, at det er sådan, de vil tage magten. Nej, hvorfor skal det begrives som en sammensværgelse? Det er en ideologi, altså jeg mener, er socialismen en sammensværgelse? Er kommunismen en sammensværgelse? Det er jo ikke mig, der skriver om en erklæring, hvor der sidder 40... Jeg har ikke brugt ordet sammensværgelse i den bog. Nej, men det er mig, der får det til. Det er mig, der får det til, fordi det lyder sådan. Lad mig lige bringe noget andet på banen. Kender du den her bog? Den hedder Sions Vises protokoller. Jeg kender den godt, ja. Den står her. Det er et eksemplar, mit fine eksemplar af Sions Vises protokoller. Og det er jo simpelthen en ganske berygtet... et falsum, altså en teori om, at der var en gruppe indflydelsesjøder i begyndelsen af det 20. århundrede, der vedtog et program for jødernes verdens erobring. Man opfandt et dokument med planer om at overtage magten i Vesten. Det lyder grangivligt som fuldstændig samme, som du påstår om muslimerne og islam. Ej, ved du hvad, altså, Sions Vises protokoller er et falsum, som er lavet af den hemmelige tjeneste i Rusland, Ukrainaen. Den er ikke baseret på nogen kilder overhovedet. Det er fuldstændig vanvittigt. Din kilde, Lars Hedegaard, for at påstå, at der sad 40 muslimske statschefer i starten af 80'erne og planlagde en masse indvandring, der skulle overtage magten i Europa. Det er én mand. Det er da ikke det er en mand, en serber, der hedder Sergej Trifkovic,
der var rådgiver for en permanent krigsforbryder i Serbien, og har forsvaret den serbiske borgmester, der stod bag KZ-lejren i Omarska. Det er den eneste kilde, der er i den her bog på det dokument. Den eneste kilde. Nej, det passer ikke. Det er det. Det er den eneste kilde, der er i din bog. Altså, jeg kender ikke der påstår, at der var en plan, en aftale om at overtage magten i Vesten. En serbisk krigsforbryder. Altså, jeg kender ikke manden. Jeg tror, der er en henvisning til Trifkovic. Ja, og det er lige der, hvor I taler om masseudvandringen som en planlagt magtovertagelse. Jamen altså, her Gud, Badior, som har skrevet flere bøger om det her spørgsmål, kommer også ind på det i sin bog Eurabia. Der er masser af andre værker, som jeg har skrevet flere bøger om den der. Min udgangspunkt er at beskrive islam således, som islam fremgår af islams egne kanoniske skrifter, og af de autoritative talsmænd, der har været. Du skriver også, at der i Europa er organiseret og centralt placerede grupper af muslimer, der arbejder for at omlægge europæisk politik i en arabisk venlig retning. Hvor er de organiserede grupper af muslimer, der gør det i Danmark? I Danmark? Det ved jeg sandelig ikke. Men er de i Danmark? Det ved jeg ikke. Altså, du skriver, at der i Europa er organiseret centralt placerede grupper af muslimer, der arbejder for at omlægge europæisk politik i en arabisk venlig retning. Ja, det er der jo også. Altså, i Belgien for eksempel, der findes organiserede grupper i Belgien, de findes i Holland, som åbent erklærer, at det er deres mål at gøre det. Okay, men hvad så med i Danmark? Hvor mange muslimer i Danmark vil du kategorisere som egentlige fjender? Det har jeg ikke nogen anelse om. Jeg kender dem ikke. Altså, jeg kan jo ikke karakterisere... Altså, der er 300.000 muslimer slag på tasken. Hvor mange af dem vil du opfatte som fjender? Alle sammen? Fjender? Altså, jeg betragter ikke muslimer som fjender. Jeg betragter ideologien islam som farlig. Men 300.000, et stort antal af dem, opfatter sig selv som troende muslimer. Så er de jo også underlagt den her ideologi, som du sammenligner med nazisme, er det ikke? Det ved jeg jo ikke noget om. Altså, jeg går ud fra... Vi er nødt til at vide, hvor mange der er tale om, for at vi ligesom kan forsvare os. Er det 100 eller 1000 eller 5.000? Ja, det ved jeg da ikke noget om. Jeg kender dem jo ikke. Altså, det kan jeg ikke vide noget om. Jeg ved, at der stod en foran min dør med en pistol og skød mig. Han er formentlig muslim. Og jeg ved, at der kom en, da vi slog Kurt Vestergaard ihjel. Og jeg ved, at der har været planer om at bombe Jyllandspostens hovedkvarter og kaste hoveder ud af vinduet osv. Der er åbenbart nogen. Hvor mange der er, det ved jeg jo ikke. Men ikke forstand truer det vores grundlæggende demokrati og grundlæggende demokratiske institutioner. Det gør det på den måde, hvis frygten breder sig, at man ikke tør sige sin mening eller undersøge de her ting, så er det jo klart, at så har det jo selvfølgelig en effekt. Ikke? Altså, når du kommer stævne med Sions Vises protokoller og sammenligner med min bog, så er det klart, at det er jo ikke nogen behandling, som folk nødvendigvis er glade for at få. Det er klart. Det er klart, men jeg vil nu give andre den tilsvarende behandling, hvis de havde gjort noget andet, som jeg synes lyder helt hen i vejret. Lars Hedegaard, du er formand for Ytringsfrihedsselskabet. Trykkefrihedsselskabet, selvfølgelig. Hvad er jeres opgave i dag? Forsvare ytringsfriheden. Det kan aldrig være andet. Det kan ikke være andet. Og det mener jeg jo også er utrolig væsentligt. Der er bare en ting, jeg ikke forstår. I inviterer en masse folk til København, som jo også er meget kritiske over for islam. Lad mig lige tage 2 eksempler. En af jeres gæster har været Philip de Winter fra Flams Belang. Den kendte islamkritiker Hirsi Ali har kaldt hans parti for racistisk og ekstremt. Det er meget, meget svært at være uenig i den påstand. Så er der amerikaneren Diana West. Hun har også været på besøg og tale, mens du sad ved siden af og hørte på hende. Hun er en af dem, der mener, at Barack Obama snyder med sin fødselsattest, fordi han angiveligt... Må man ikke mene det? Fordi han angiveligt er muslim. Må man ikke mene det? Man må mene hvad som helst. Jeg tænker bare, hvorfor inviterer I tydeligvis ekstreme mennesker til at tale for Ytringsfrihedsselskabet, Trykkefrihedsselskabet? Jeg mener ikke, det er ekstreme. Altså, de har... grunden til, at vi inviterede de Winter, var fordi... hans parti var blevet overfaldet i Bruxelles. Ikke? De forsøgte at holde en demonstration, og de blev så overfaldet af politiet, og vi synes, det var vores opgave at bede dem komme her og fortælle, hvordan de ser på verden. Altså, du skal ikke... Mener du ikke, at Flams Belang er ekstrem, eller at Diana West, der mener, at Barack Obama bruger millioner på at manipulere med sin fødselsattest, fordi han ikke vil have afsløres i at være muslim, er ekstremt? Jeg mener, at hun har lov til at fremføre det synspunkt. Ja, der er jo mange, der mener det. Men mener du ikke, det er ekstremt? Nej, totalt ude på overdrevet? Nej, jeg mener ikke, det er ekstremt. Du mener, det er et fornuftigt synspunkt, at Obama skjuler sin sande identitet baggrund som muslim. Tror du, Barack Obama er muslim?
Jeg ved ikke noget om det. Men jeg mener, at man har lov til at... Men tror du, at Barack Obama... En tredjedel af den amerikanske befolkning mindst mener, at hans rigtige fødselsattest ikke er kommet frem. Ja. Men tror og det er vel noget, som man må have lov at skrive. I øvrigt, når du nu nævner jeg tror fandme ikke på, at Barack Obama er muslim. Jeg er meget kritisk om, at jeg tror sgu ikke, han er muslim. Tror du, han er muslim? Nej, jeg tror ikke noget. Altså, jeg ved ikke, hvad han er. Hvorfor svarer du ikke bare? Altså, hvorfor siger du så ikke bare nej eller ja? Fordi jeg kan ikke vide noget om det. Jeg er ikke ekspert på det felt. Ja. Men nu du nævner, hvem vi har inviteret, hvorfor nævner du så ikke andre, vi har inviteret? Vi har inviteret den dyreste konference, vi nogensinde har holdt. Den handlede om ytringsfriheden i Kina. Ja. Ja. Der bliver ikke talt et ord om islam. Nej, men det er også nu nævner du en af de eneste arrangementer, I har haft, som ikke har handlet om islam. Det passer ikke. Vi har lavet en liste her for nylig om de 10 sidste arrangementer, vi havde. Og langt de fleste af dem havde intet med islam at gøre. Den kan jeg godt sende dig, hvis du gerne vil se. Det må du meget gerne sende. Men Lars Hedegaard, du nævner, du spørger, hvorfor jeg lige nævner de her personer. Jeg kunne godt have nævnt nogle andre personer, som jo engang var dine allierede, dine venner, endda en slags beundrere. For eksempel en person, der er Bruce Bauer, som er amerikaner, bor i Norge, som er en af de mest seriøse kritikere af politisk islam. Her er, hvad han siger. Det har givet mig en dyb personlig smerte, at den mand, hvis forsvar for sekulære liberale værdier var en inspiration for mig, har valgt at alliere sig med et parti, altså Flams Belang, det belgiske parti, der åbent er modstandere af disse værdier. Altså et andet eksempel, du kommer til ordet om 2 sekunder. Et andet eksempel er Charles Johnson, en af dem, der overhovedet begyndte at advare mod islamisme og jihadisme. Han siger, nu da jeg er blevet klar over hans, altså dine, Lars Hedegaard, ekstreme udtalelser, vil jeg gerne tage ham med på listen over de anti-jihadister, der er blevet kukuk, som han siger det. Han er tydeligvis en ekstremist. Han associerer sig med fascister og advokerer for vold og burde forbigås af anstændige mennesker. Lars Hedegaard, du bliver mere og mere isoleret, selv blandt de arveste islamkritikere. Det er meget morsomt, du nævner det der. For det første, så jeg husker det godt, det var en historie, som kom frem i Weekendavisen. Der sagde denne her Johnson, han sagde, at han kendte mig jo godt. Ja. Sagen var den, han aldrig mødt mig. Vi har aldrig talt sammen. Nu der nævner Bruce Bauer, så er det vel ikke nogen... jeg kan vel godt tillade mig at sige, at jeg har fået mails fra Bruce Bauer her for nylig. Ja. Som gerne vil være med til at... Men det var sikkert efter, du blev forsøgt myrdet? Det er rigtigt, ja. Det er jo klart, derfor kan han godt synes jo, at du er tydeligvis prøver at spørge ham, om han synes, jeg er fascist, altså. Nej, men det giver ham en dyb personlig smerte, at du vælger dig allieret med den, du allierer dig med. Jamen, jeg allierer mig da ikke med nogen. Sidste år, der fortalte Helle Merete Brix, der skrev den her bog her, sammen med dig, der gik hun ud af Trykkefrihedsselskabet. Hun prøvede at skrive et indlæg i et festskrift for dig. Det blev ikke godtaget, det blev afvist. Og her skriver hun, at du er ude af stand til at lytte til andre synspunkter end dine egne. Du har et krav til dine samarbejdspartnere om fuldstændig enighed. For det første... Det bliver efterhånden en tanke, gør det? Lad mig lige sige noget, ikke? I stedet for, at du snakker hele tiden. Altså for det første... Nej, det ligner ikke nogen tanke. Altså, jeg havde ikke noget med festskriftet at gøre. Altså, jeg vidste ikke, man lavede et festskrift. Så hvis du ønsker at antyde, at man har sendt tingene igennem mig til godkendelse, så er det fuldstændig forkert. Du kan spørge redaktørerne af festskriftet, om det var sådan, det fandt sted. Jeg vidste ikke noget om det der. Jeg ved ikke, hvorfor det blev afvist, men det er jo formentlig, fordi Helle Merete skrev et eller andet, som ikke havde noget med sagen at gøre. Men Lars Hedegaard, og jeg bliver ikke mere og mere isoleret, det kan jeg godt fortælle dig. Men her taler vi altså om ret respekterede folk på den islamkritiske højrefløj, kan man kalde det, islamkritiske fløj, der alle sammen siger, at du har gang i noget, som simpelthen er løbet helt af sporet. Ja, du nævner et par mennesker der, men hvis du spørger Bruce Bauer, så tror jeg ikke, han vil sige, at jeg har gang i noget, som er løbet af sporet. Og hvad Helle Merete Brix angår, så vil jeg ikke udtale mig om hende, fordi jeg synes ikke, det er rimeligt at sidde og bagtale folk. Men når du snakker om alliere sig med, altså... vi har inviteret alle mulige mennesker i Trykkefrihedsselskabet. Venstreorienterede, højreorienterede, folk midt imellem, kristne, jøder, muslimer. På et tidspunkt havde vi en muslims næstformand i Trykkefrihedsselskabet. Altså, hvad mener du med, at vi allierer os med folk, fordi vi inviterer dem til at komme og fremlægge deres synspunkter? Det er da ikke en alliance. Jeg er ikke allieret med Flams Belang, som jeg jo forstår er på vej nedenom og hjem.
Men nu sidder vi altså her, og du overlevede gudskelov attentatet, og du har fortalt, hvad du tænker om verden, Lars Hedegaard. Tak fordi du kom.